Jan ringede og spurgte, om jeg ville holde op, ikke? Og så sagde jeg, hvor de tænker over det. Og så tænkte jeg, tror jeg tænkte et par timer eller sådan noget, og så kom det her sådan ligesom dumt. Og så tænkte jeg, så ringede til Jan, det vil jeg godt. Og så Jens sagde, at vi har taget også turen sammen, og så Jens prøvede på, at vi holdt det sammen. Så det er derfor, det bliver ser måske lidt fjollet ud. Men det er sådan, det blev. Grunden til, at jeg har den her titel, det er fordi, jeg synes, vi lever i en meget urolig tid. Og jeg synes faktisk, at det pres, der nogle gange er fra mediernes side, og fra selvfølgelig også i høj grad fra de begivenheder, der udspiller sig, gør, at man nogle gange, selvom man kender sig Martinus, så kan man nogle gange næsten have svært ved at holde perspektivet helt fast og klart. Det er meget voldsomt ind imellem. Så det var udgangspunktet for det. Og det er lidt anledningen til, at jeg valgte den her titel, ikke? Det var at netop, at man, når man ser verden umiddelbart, som tingene sker omkring sig, så må man sige sådan umiddelbart betragtning. Den umiddelbare oplevelse er, at det kan være svært at se, måske altid den dybere mening i det, der sker. At man i og for sig kan indimellem kan opleve tilværelsen som en ligning, der ikke rigtig går op. Og så er det jo klart, når vi er her i dag, så er det fordi, vi inden føler, at det kan ikke være det endelige facit, at tilværelsen ikke går op. At vi føler, at der må være et højere udsigtspunkt, hvorfra vi kan betragte verden, og hvorfra alle begivenheder falder på plads. For nu at bruge et billede som toner og temaer i en ophøjet symfoni. Og det er jo derfor, vi læser det tredje testamente. Det er fordi, vi her får en indstående mulighed for at se verden i virkeligheden Guds perspektiv. Det lægger Martinus jo ikke skjult på, at det er Guds tanker, han manifesterer sit værk. Og når vi gør det, så forandrer tingene sig jo. I det mindste for en stund. For når vi efter en læsning vender tilbage til dagdagen, så falder vi jo nogle gange tilbage til gamle vaner. Især når tingene går os imod. Og så kan vi godt fanges ind af det disharmoniske og det besværlige, og ufreden og lidelserne, besværlighederne i verden kan synes uden ende. Så kan det godt være svært nogle gange at bevare det rolige overblik. Så når vi læser det tredje testamente, så er det jo for at træne os op til mere stabilt at kunne se verden i Guds perspektiv, eller med Guds øjne, som Martinus også formulerer det. Så i dagligdagen, der må vi øve os i at regne efter og se tingene i deres rette sammenhæng og forstå verden, ikke som den tilsyneladende er, men sådan som åndsvidenskaben viser os, at den virkelig er. Ligesom man i matematik kan kontrollere, at man har regnet rigtigt, og resultatet er korrekt, sådan kan vi også, når vi betragter verden omkring os, kontrollere, at vi har tolket, hvad vi ser korrekt. Og mens man i matematik primært mobiliserer intelligensenergi, må vi foruden intelligens også inddrage human følelse og intuition. Og hvis vi i en given situation når frem til det facit, at alt er så godt, så ved vi, at vi har regnet rigtigt, og vi er godt på vej til at se verden med Guds øjne. En af de udfordringer, vi uvilkårligt står overfor, er selvfølgelig, at vores fysiske liv er nærmest døgnbluagtigt kort i forhold til de mange liv, som det kræves at omdanne os til fuldkomne mennesker i Guds billede. Det er alligevel begrænset, hvor meget vi som enkelte individer og samfund kan ændre os inden for et menneskeliv på 70, 80 eller måske 100 år. Og så bliver man lidt utålmodig. Og med utålmodigheden falder tingene fra hinanden. Og hvor vi før oplevede et ordnet kosmos, ser vi nu snarere kaos. For at få det rigtige perspektiv har vi derfor brug for at anlægge et evighedsperspektiv. Og med det få en dyb forståelse af, at alle levende væsener er evige væsener, der befinder sig i permanent forvandling. De vikler sig ind i materien, og de vikler sig ud af materien i de her kæmpemæssige rytmiske forløb, som Martinus kalder spiralkredsløb. Og den indvikling i materien og udvikling af materien, den styres via Guds skabeevne, som er identisk med alle de levende væseners skabeevne. Nu viser jeg hovedsymbolet, som viser verdensalte som levende væsen, som guddommens jeg i centrum og de øvrige levende væseners jeg er identisk. Så vi er identisk med guddommens jeg som de små hvide cirkler i periferien. Så hvad det enkelte menneske, og det er jo pointen her, hvad det enkelte væsen
er i stand til at skabe i sin egenskab af Guds søn, det bestemmes af, hvor det befinder sig i kredsløbet. Så alt det, det er hårfint, logisk, styret. Og styringen af de levende væseners position i kredsløbet sker via deres overbevidsthed og er bestemt af forholdet mellem de to poler, den maskuline og den feminine. Det er det, der er bestemmende for, om et væsentligt menneske skaber mørke eller lys. Og det har jeg også et symbol med, der viser, at hvis I ser i, nu mangler jeg Jenses pegepind, hvis I ser i det i feltet her. Den ligger deroppe, Jens. Gør den det? Her. Der. Der er, det er maksimale mørkeudfoldelse. Nu er jeg lige der prøve det. Her kan I se i trekanten heroppe, at der er, må vi samle op af, at der er maksimalt eller mørkeudfoldelse. Og det sker her, hvor den maskuline pol hos kvinden er latent, og hvor den feminine pol hos manden er latent. Og det vi så også ser selvfølgelig, det er jo det vi ser frem til, ikke, at det er, at, og det er det vi lever på, ikke, det er, at polbalancen bliver ved udgangen af dyreriget, ikke, der er polerne i balance. Så der er helt klart meget mere basis for at skabe lys omkring sig. Og så ser vi her i den guddommelige verden, at her har polerne nået deres maksimale lysudfoldelse, og dermed også den maksimale lysudfoldelse. Ja, Martinus han skriver om den seksuelle polforvandling, det skriver han om i Livets bog bind 5. Og han skriver i den forbindelse, at de to seksuelle poler, de er reguleret af en særlig talentkerne i overbevidstheden, som han kalder moderkernen. Og det har jeg lige citat på, hvad han skriver om her om moderkernen. Han siger, for dette livets fornemmeste organ, det var så moderkernen, manifesteres og reguleres det seksuelle polprincip, og dermed kredsløbet, eller selve manifestationen af den højeste ild i alle dens faser. Det er denne regulering, der udtrykker sig i hele det levende væsens fremtræden i alle dets tusind eller millionfoldige nuancer. Studiet af nævnte regulering viser os derfor, hvorfor de levende væsener fremtræder i de særlige mentale og lemlige manifestationsformer, som tilfældet er. Hvorfor fremtræder for eksempel det levende væsen som et dyr? Hvorfor fremtræder det som et menneske? Hvorfor fremtræder det som en Kristus, en Buddha eller som et menneske i Guds billede? Jeg svarer enkelt og lige til. Disse det levende væsens manifestationsformer er kun de ydre synlige virkninger af væsenernes seksuelle polkonstellationer og de deraf regulerede sympatiske og intellektuelle anlæg. Det vil altså sige, at de levende væsens fremtræden er et resultat af polernes indbyrdes styrkeforhold og at dette styrkeforhold på sin side er bestemt af væsenets evige fortid. Overfører vi nu det til verdens situation i dag, så kan vi se, at den nuværende ubalance mellem polerne i menneskeheden som helhed skaber konflikter inden for praktisk talt alle livsområder. Samtidig kan vi konstatere, at det høje konfliktniveau er et resultat af kosmiske love, der betinger polernes indbyrdes balance, og vi kan se, at den nuværende tilstand er et stadium på vej mod at opnå en bedre balance mellem polerne. Og det er jo derfor, at alting det rent faktisk er præcis, som det skal være i øjeblikket. Det kan simpelthen ikke være anderledes. Et hvert menneske er, og alle andre levende væsener er på sin plads, nøjagtigt hvor det skal være. Alle deltager vi hver på vores måde i realiseringen af Guds plan, men vi indtager forskellige roller i realiseringen af planen. Og den rolle, vi indtager, afhænger af polkonstellationen i overbevidstheden. Martinus forklarer, at hver skabt ting bliver til som et resultat af en nedbrydningsproces, efterfulgt af en opbygningsproces. For at noget kan skabes, må noget andet først brydes ned. Det er et evigt princip i tilværelsen. Hvis man skal bygge et hus på en grund, hvor der allerede ligger et hus, hvor det gamle hus først slås ned og fjernes,
før det nye kan blive bygget. Og det er jo det, vi kan se, når vi betragter verdensbegivenheden, som de udfolder sig omkring os. Her er der en gammel kultur, der bliver brudt ned, og en ny kultur, der skal bygges op. Og den kultur, der skal brydes ned, er naturligvis alle de kulturelementer, der er produkt af den gamle verdensimpuls med hævn og straf og krig og det falske forretningsprincip. Og den kultur, der skal bygges op, er den nye verdenskultur, der har livslovene og dermed fred og retfærdighed som sit fundament. På den baggrund, altså ikke, på den baggrund forstår man jo, at krigen er en forudsætning for freden. Og vi kan se, at nogle mennesker er engageret i krigens nedbrydningsproces, mens andre så småt er gået i gang med at bygge det nye op, der på fredens grund skal afløse det gamle. Og hvis vi går lidt nærmere ned ind i, hvad det er, der bliver brudt ned, så er det selvfølgelig ikke det rent fysiske, at mennesker bliver dræbt i krig og byer sønderbumpet, eller naturen bliver udpint og medarbejdere underbetalt. Det er jo ikke det, der er det egentlige, men det er disse foretagelsers dybeste mission, at de forvandler bevidsthederne hos de mennesker, der forårsager dem. Og det sker gennem karma. Det ubehag, man ofte påfører andre, hvem der taler om en indbildt fjende, eller naturen, eller medarbejdere i en virksomhed, vender tilbage til en selv. Og det resulterer i en mentalitetsændring. En mentalitetsændring, der betyder, at de mennesker, der tidligere arbejdede i nedbrydningens tjeneste, overgår til at påtage sig opgaver i opbygningens tjeneste. På den måde kan den erfaringsdannelse, som nedbrydningsprocessen fører med sig, det er en forudsætning for, at den nye kultur kan blive skabt. Og nu har jeg igen en af de her citater fra rådsmøderne, fordi Martinus han taler så meget åbent og direkte lige ud af posen, og det synes jeg faktisk er meget fascinerende at læse. Man kan næsten høre ham tale. Og der siger han så her, netop om det her, at det må vi jo også vide, at det der foregår rundt om i verden, alt det, der står i aviser, planer og krig, og alle de matadorer, der kommer i spidsen, præsidenter og hvad det er, alt dette er ikke andet end fuldstændig karmafunktion. Bagved det er Kristusprincippet, der styrer hele verden. Det er Gud, der skaber mennesket. Alt det, de laver rundt omkring, det er jo ikke andet end, fordi de skal øve sig. De kommer i gang, og de laver, og de opdager, hvad de ikke skal gøre. Så det, der gælder om for os, og det er jo desværre, men det er at få en fuldstændig tolerant indstilling til alt, hvad der sker, og forstå, at alle spiller en uundværlig rolle i den skabelsesproces, der pågår med at omdanne verden fra den nuværende ragnaroks-tilstand til det gudsrige, som Kristus talte om. Og det, at tingene tager tid, jamen det bør hverken overraske eller skræmme os, når vi kender det tredje testamente. Og nu vil jeg lige tage det her symbol med os, som jo viser, at vi alle, vi har alle det samme jeg, som er identisk med guddommens jeg. Og det er i kraft af vores individuelle overbevidstheders tilknytning til dette jeg, at vi alle hver især er en del af guddommens skabeevne. Og det er det, vi ser som X2. Og i samvirke med alle de andre levende væsener, så skaber vi så det skabte verdensalt, som er repræsenteret ved X3. Så på den måde, så er vi alle levende væsener, er vi alle som levende væsener en del af Gud. Vi er hver især et skabe- og oplevelsesorgan i guddommen. Det er dog nok stadig de færreste af os, der helt oplever det på den måde, at vi dybest set er et og en del af det samme, altomfattende væsen. Men det vil vi komme til. Men Martinus forklarer, at vi vil udvikle en særlig samhørighedsfølelse med alle levende. Og i foredrag fra 1942 formulerer det på denne måde. Måske kan de ikke i dag fatte, hvorledes livet vil blive, når alle er indstillet på, at alle væsener er Guds sanseredskaber. Men det bliver umådeligt guddommeligt. Når de får den indstilling, bliver Gud et væsen, de kan tale med, som de kan blive et med. Men dette kan ikke ske, fordi jeg har sagt dem det. Det kan kun ske ved, at de gang på gang indstiller dem på, at se det således. De må komme ind på at være 100% tolerant. Gør de dette, vil de komme til at opleve, at visse celler i deres hjerne åbner sig for korrespondance. Når disse celler åbner sig, vil de få en fornemmelse af, at alle levende væsener udgør en enhed. Og så vil deres egen udstråling blive af en sådan natur, at den forener sig med Guds udstråling, og de oplever at være et
ved ham. Så jeg synes, det er et rigtig godt sted at slutte her. Og jeg synes også, det er rigtig godt at vide, at vi er ved at indleve os i symbolet, og ved at øve os på at være tolerant, at vi selv kan gøre en indsats for at komme til at opleve den her enhed ved Gud. Amen.